Franskmanden er 25 år gammel, og han vejer 71 kilogram. Han har haft 19 kampe, vundet de 11 og tabt 8. I det blå ringhjørne, dans le crable, Louis Mimoun. Michael Rask er 31 år gammel og vejer 71,8 kilogram. Han har bokset 20 kampe, vundet 19 og tabt en enkelt. 9 gange har Michael vundet på knockout. I øjeblikket rangerer Michael Rask som nummer 4 på Europa-ranglisten. I det røde hjørne, damer og herrer, The Fighter, Michael Rask. Kampleder Leif W. Nielsen. Dommer er Ove Ovesen, Svend Lund og Johnny Antonsen. Og Leif W. Nielsen giver lige de sidste desinger til Michael Rask og Louis Mimoun. Og man kan sige, at Michael Rask har alt at tage i den her kamp. Han ligger godt placeret på verdensranglisterne, nummer 4 på Europa-ranglisten. Så han har ikke råd til at tage denne her. Han har været syg hele ugen, Michael Rask, op til kampen. Men er forhåbentlig blevet rask. Dårlig vittighed, det var ikke planen, men... Det kan vi ikke sige anderledes. Nej, det er risky business for ham at komme ind, men selvfølgelig skal han kunne ordne Louis Mimoun, det er klart. Men det er i hvert fald franskmanden, der har alt at vinde i den her kamp. Og det er også kun over 6 omgange, og jeg tror, hvis Michael Rask kan, så vil han gerne have den afsluttet ret hurtigt. Han er i hvert fald næsten på hjemmebane, kan man høre. Fysisk lidt stærkere, Michael Rask. Det er helt øje til at Rask gør nu. Han lægger bare pres på. Uanset om han har været syg eller ej nu, så tror jeg, at han er i stand til at slide. Herr Lewis op. Kom derind og stå og få skader, Michael Rask. Det er Spanien vil gerne have ham tilbage. Men det er klart, det er også næsten altid gode kampe, Michael leverer. Han sælger varen og kæmper sin chance, uanset om modstanderen er bedre end ham eller dårligere. Men det her med manglende timing lidt i øjeblikket, det kan også skyldes, at han har ligget syg her i en uges tid, at du lige mangler den sidste skarphed for at få det til at passe. Ja.
Men det er et imponerende tempo for dem begge. Han hænger nu med munden. Lad os se en lang uppercut for Michael Lars. Ja, så bliver der op for Jørgen. Højere uppercut. Der var den. Den sætter sig dybt. Hvis du slår den højere uppercut og slår den så dybt, at du, hvis du ikke rammer gaben, så rammer du ham lige i brystkassen, eller måske endda lidt over, så er der virkelig virkning på. Og se en opbakning, der er til Michael Rask. Det hele koger, og det er også en herrefight derinde, og stor ros til Mimund. Helt sikkert. Helt sikkert. Han kæmper virkelig. Det skal jeg love for. Vi har før set folk komme op, der ligesom har sagt, okay, det går nok ikke. Det gør det nok heller ikke for ham, men han kæmper trods alt. Han tager chancen. Han er langt bagefter, men han kæmper virkelig sin chance. Men han er også... Ej, han er blevet i dag. Nej, du ikke skulle slå. Du ikke skulle slå. Jo, du ikke på venstre skulle slå det, sagde du. De bliver ved. Hvor er det dejligt. Nu griner Michael Rask også. Og det er højere, end han satte sig på. Han kan ikke vinde uden at stoppe. Nå, det ligger. Hvis du ikke går ned og slår den, så han krydser ind over. Men... Ej. Inden... Han ligger godt til højre oppe. Ja. Når han lukker ned. Og venstre, så er det ind. Sjette og sidste omgang, round 6 on the last. Sjette og sidste omgang. Michael Rask, naturligvis tårnhøjt foran på point. Jeg tror egentlig, han har fået en lidt hårdere kamp ud af det her, Søren, end han måske havde regnet med, fordi han er blevet sparet lidt, efter han har været syg i ugen op til. Men Mimunden har måske læst på lektien og sagt, det er min chance for at slå mig ind i Europa-ranglisten. Så han har virkelig fyret den af. Det har han. Men jeg er sikker på, at Mimunden, han skal ikke meget til træning i morgen. Det tror jeg. Der er han øm. Der er han øm, ja. Der er altså åbent hus nogle gange hos Michael Rask. Ja, det er det. Man skal heller ikke gøre det så spændende. Der er flere folk, der er blevet slået ud med et minut tilbage. Åh, det var også godt. Godt om, godt slag dem. Og Michael Rask skæver op til tiden, og hvis han kunne høre os, kunne han få at vide, der er 1-22 tilbage. Men det virker som om, at Rask utrolig gerne vil have min mund ned. Ja, hvem vil lægge det for hjemmepublikum? Det er nok det, der gør sig gældende. Og så kommer min mund med det sidste, han har. Og tager virkelig kampen her i Hadsund. Godt dybt arbejde. De gør afslit det der. Ja, Michael Rask kigger igen op på tiden.
Ej, hvor de slås. Det er herligt. Det er imponerende. Det er dejligt. Det er en god boksekamp. Lidt uren, lidt rodet, men det er fight fra første til sidst. Og hvad med Mimunden? Han klarer den. Det gør han, men han er træt. Han er træt. Det blev Mimundens sidste sang, men han kom ikke helt ned. Og Michael Rask er naturligvis stadigvæk inde i billedet til titelkampe i forskellige forbund. Ligger flot placeret rundt omkring og nummer 4 på Europa-ranglisten. Og spørgsmålet er, om det er en EM-titel, som der bliver arbejdet på. Der er flere forskellige muligheder. Harry Simon har været nævnt. Crunch har været nævnt. Og Castillejo har lige fået udsat sit titelforsvar. Der er rift om ham. Det er godt tempo. Men flot gået af Mimund. Virkelig, vi kan også se, at træneren var ovenud lykkelig over, at han stod det derude. Helt sikkert. Og han solgte virkelig varen, det synes jeg. Han gav den alt, hvad han kunne. Og han bliver hyldet i ringen, Michael Rask. Og han er utrolig populær. Det er klart. Det er ikke uden grund heller. Han er virkelig en herlig sportsmand. Men der skal mere skarphed til, når vi skal snakke titelkamp. Det skal der. Det er jeg klar han på rutinen. Dommerne har voteret. Dommer Per Malmberg siger 59-55, 59-55, Svend Lund. 59-56, 59-56. Den var ikke så stor. Og Johnny Antonsen, 59-56, 59-56. Så altså vinder på point, winner on point, Michael Rask. Helt klart, Michael Rask vinder på point. Et rimelig enigt dommerpanel, og ingen tvivl om den sag. Michael Rask er stadigvæk inde i billedet til forskellige titelkampe.